Lige her uden for mit køkkenvindue har jeg fået sat en fuglekasse op. Og jeg håber måske, at der kommer en lille mejse her, mens jeg taler. Ja, allerede dagen efter, at den blev sat op, begyndte et mejsepar at undersøge, om den duede. Og efter 2 dage begyndte de at flytte ind og er ved at etablere en rede. Det giver så meget glæde at følge med i. Jeg stod her i køkkenet og se, hvordan de etablerer deres hjem. Så når vi taler selvomsorg, så handler det jo rigtig meget om den glæde, som der også udløses gennem, så at sige, at tage sig af andres selv. Hvad end det er nogle mejser, etablere en fuglekasse, donere penge til flygtninge, købe et hjemløshedsblad, eller hvordan at du bare med en lille gestus kan være med til at sikre, at også andre mennesker kan opleve tryghed af et hjem. Der er så meget glæde i at dele dette. Så jeg håber hermed at give det videre. Tak for at lytte.